oprindeligt skal jeg sige, at jeg kedede mig her hjemme i Danmark, og så bestemte jeg mig for at søge et års orlov. Så sad jeg hjemme søndag aften og kiggede, og fandt det her løb, og så næste dag meldte jeg mig til det, solgte min lejlighed. 12.000 kilometer var det. Det er 96 etaper, vi kommer igennem 10 lande, og det tager 120 dage. Der var 63 rytter, der cyklede hele turen. Tænk på det som sådan en Tour de France basispakke, hvor der er en kok og en cykelmekaniker og ikke ret meget mere. Før det, der var jeg ikke rigtig vant til at cykle, så da jeg havde meldt mig til det, så tænkte jeg, at jeg måtte lige prøve det, og jeg meldte mig til sådan et doscopløb på 75 minutter. Da det var overstået, så tænkte jeg, hold kæft, hvor er det bare røvsygt det her. Så jeg var lidt spændt på den lange tur ned i Afrika i stedet for. Man kom afsted og blev glad for den. En af de første ting, vi oplevede, det var, da jeg kom til Sudan. Der var det den første dag, vi var af asfalten simpelthen. Der fandt jeg ud af, hvad punkteret fri dæk det er, og hvad der ikke er punkteret fri dæk. Jeg punkterede 8 gange på en dag. Nogle af de andre punkterede væsentligt mere, fordi der var sgu ikke rigtig nogen af os europæere, der havde regnet den ud. Så jeg skyndte mig at bestille nogle nye dæk på internettet og få dem sendt til et eller andet sted i Afrika, og så modtog jeg dem, og så havde jeg 2 punkteringer på resten. De næste 10.000 kilometer havde jeg 2 punkteringer. Jeg kan varmt anbefale slim i dækkene. En anden ting, jeg opdagede i Sudan, det er jo, at det er et land, hvor man ikke kan bruge visakort, og man kan heller ikke købe Coca-Cola, fordi at det er boykottet af Vesten. Men man kan godt købe Pepsi der, af en eller anden årsag. Og det her det er også i Sudan. Det var et af de sidste steder, vi fandt heldigvis nogle rigtige Coca-Colaer. Det her, det er, da jeg kom til Etiopien. Vi har faktisk lige holdt 2 dages hvile her. Jeg brugte mine 2 dage, eller i hvert fald 36 timer på det. Af dem brugte jeg på, at ting kom ud af den ene ende, og ting kom ud af den anden ende. I en stor strøm, simpelthen. Det jeg fandt ud af, det var, at man godt kunne cykle på den måde alligevel. Man kan godt cykle 100 km. Her der er det værd at lægge mærke til Peter hernede. Og når der står bips og bayat, så er det de her cykelting, der går op over skuldrene. Det kan ikke anbefales i Afrika, fordi så skider man i bukserne. Og i Etiopien, der er der også tit tilskuere, når man kigger. I Etiopien, der er der nemlig 80 millioner mennesker, og halvdelen af dem er børn. Og de har 2 ting at lege med, det er sten og kæppe. Og moving targets er bare fedt. Så de kaster med sten. Det første, der skete, da jeg var kommet, det var, at der var en 3-årig, der kastede sådan en kæp i hovedet på mig. Og så tænkte jeg bare, Men med tiden, så fandt vi altså ud af, at de faktisk er til at have mere at gøre med, hvis man smiler til dem og siger hej. Og så plejer man at kan slippe afsted med det. Det handlede meget om, at hvis man var sød over for dem, så var de også søde over for os. Men det jeg fandt ud af det var, at hvis man er god ved dem, så var de også gode ved en selv. De af vores rytter, der ikke altid var så flinke, de fik også væsentligt flere sten i hovedet. Da vi kom til Kenya, som er noget af det mest, Nordkenya er noget af det værste, jeg nogensinde har set, der kom vi ned og skulle køre på vejene. Den til højre, det er en dårlig vej. Det til venstre, det er et kamelspor. Det er et skide godt sted at cykle, fordi ude på vejen, der kører lastbilerne og laver det her vaskebræt. Så mig og Peter, I så på billedet tidligere, vi fik den idé, at vi bare kørte ind ved siden af på kamelsporet. Og det gjorde vi så en dag, fordi man kunne køre meget hurtigere herinde, og vi gav den bare gas, og der kom nogle kameler og sådan nogle ting, og vi blev ved med at give den gas. Og på et tidspunkt så kunne vi godt se, at det her, det dur ikke. Der er ikke nogen vej i nærheden længere, men man skal jo ikke til at køre 8 km tilbage, det dur jo ikke. Men til sidst så mødte vi nogle indfødte derude, og måtte spørge dem om veje og bestak dem med nogle energibarer, de ikke ville spise alligevel. Og så måtte vi ellers bare trække vores cykler igennem faktisk en søbund, hvor vi ikke kunne cykle. Og til sidst så nåede vi ud af det, og var de aller sidste, der kom frem til frokostbilen, hvilket vi normalt ikke var. Så noget af det, jeg fik ud af det var, at der findes ikke genveje, i hvert fald ikke i Nordkenya. Der findes kun det antal veje, der skal bruges. Og det skal siges, det var 40 grader alt, mens man cyklede her i 8 timer. Dagen efter, der var min gennemsnitsfart 8,9 km i timen på cyklen. Noget af det, vi arbejdede med dernede, det var det, der hed Every Fucking Inch, hvor man simpelthen cyklede hver eneste dag fra Cairo til Cape Town. Ellers kunne man komme på bilen bagved,
hvor man kunne sidde op på taget, eller op på ladet sådan set, hvis man var syg eller noget. Men jeg tænkte, at det var en dårlig idé, og det viste sig også, at det var en dårlig idé, fordi det her det er en af vores lastbiler. Den her dag, der var der ikke nogen ombord i den. Chaufføren og ham, der sad ved siden af, de slap med et hospitalsophold. De kom til et T-kryds, og så havde de sgu for meget fart på. Så det var deres egen skyld. En anden ting, der er, at vi her i Danmark, der hører vi tit om, I ved det der med isbjørne i gaderne, når der er folk fra andre steder. I Afrika, der er der heller ikke løver i gaderne, undtagen i Botswana, hvor de har ligesom pakket byerne ind med net og sådan nogle ting. Så her der kan vi se et par cykelrytter og en elefant. På en af de andre dage, der skulle vi så sove ude i bushen, og jeg har fundet sådan et sted lidt langt væk fra de andre, fordi jeg skal tisse virkelig hurtigt, når jeg står op om morgenen. Og så kommer jeg til at snakke med en lokal, der bor lige ved siden af, der fortæller, at hvis vi nu lige fortsætter ned ad stien, så kommer vi ned til floden, hvor jeg kan se løven med dens unger. Det går hurtigt det her. Det næste land, det er Botswana. Der vil jeg bare sige, hvis I skal til et land i Afrika, så tag til Namibia. Så tag til Namibia. Det er klart det flotteste af de lande, jeg var igennem. Det her det er Suses flag i Flor, som er meget, meget smukt. Og til sidst nåede vi til Cape Town. Tour d'Afrique, som den her organisation hedder, de har et slogan, der hedder Experiences of a Lifetime. Det giver hver eneste dag af de her 120 var ligesom en uges almindelig ferie. Og de folk, man var afsted med, de gav fantastiske venskaber over hele verden. Ja, 7 minutter.